Hovedpersonen er ved at plukke bær til sin aftensmad. Det skal nok blive lækkert. Og prøver at lave et bål, men det er meget svært, da det er vådt i dag. Men han prøver alt det han kan. Det er meget svært for den lille dreng at få ild i bålet. Grunden til, at han prøver at få ild i bålet, er, at hans familie skal have kylling til aften, og de skal proppe bærene ind i kyllingen mums. I bronzestenalderen havde man grise og får og masser af andre husdyr, som man gik og passede på. Nu er tiden kommet til, at han skal slå kyllingen ihjel. Her putter han bærene ind i kyllingen. Men det er stadigvæk svært, fordi det er meget vådt. Det var hårdt arbejde at være håndværker i bronzestenalderen. Man svedte, det var hårdt, det gjorde ondt i armene, og det var varmt. Håndværkerne skulle også lave dolke til at forsvare byen med at slå dyr ihjel. Alle i landsbyen hjalp til med at dyrke marker og rive markerne og så forskellige ting. Her hvor man prøver at få noget græs til at gro. Her ser vi en økse, som de skal bruge til at slå dyr ihjel. Og hvis der kommer nogen, der vil gøre befolkningen noget,